Simon, hvad er det, jeg skal gøre for at få dig med på mit show? Kan du lave et rape face? Er det alt? Prøv nu lige at se her. Oh yeah. Ej, min far lærte mig også en god en. Prøv lige at se her. Det får man fucking ondt i nakken af det der. Den her kender I sikkert også. Kys mig. Altså Simon, jeg kan alle de der ansigter, fordi du ved, jeg er jo kongen af voldtægt. Eller, altså, du ved, hvad jeg mener. Det var en joke. Lad være med at kigge på mig på den måde. Forresten, Simon, jeg har mistet min iPhone. Kan du måske hjælpe mig med at finde den? Kan du ikke finde din iPhone, så er det faktisk muligt for dig bare at kalde på din iPhone med et specielt skrig. Kan du lige demonstrere, hvordan det virker? Shithead, what the fuck do you want? Hvad fuck siger du til mig? Undskyld, Simon, altså, det var ham, der startede! You stupid fucking idiot. Prøv lige at høre om ham! Er det meningen, jeg skal være bange eller sådan noget? Kan vi ikke komme i gang med noget seriøst, Simon? Giv os tøser et beauty tip. Jo da, selvfølgelig kan jeg det, venlig. Os tøser? Ikke fortælle nogen. Men jeg er bøse. Det var endnu en lille kort episode af kendte vlogger, jeg havde for jer. Jeg håber selvfølgelig, I kunne lide den. Og hvis I gjorde det, så må I meget gerne like, dele, kommentere videoen. Og selvfølgelig følg alle linksene nede i beskrivelsen. Christian, du er god. Ha' en god dag alle sammen. Det håber jeg, I kan være bedre til end mit fucking grammatik i dag. Mit fucking grammatik. Godt sproget, Christian. Men jeg bliver nødt til at give dig credit for alle de her musikvideoer, du laver, fordi prøv lige at se her, drenge og piger. Han er jo pisse iskold, mand. Men du mangler bare lidt mere hår på kinderne, bro, så du kan se lidt mere shababskisk ud.